Hvad er det, der gør det så svært at integrere flygtninge i Gentofte Kommune? Det er jo ikke så svært at integrere, sværere end det er i andre kommuner. Men det, der er svært i Gentofte Kommune, det er at skaffe boliger til dem, der skal boligplaceres. Fordi vi er en helt udbygget kommune, og vi har ikke de boliger, som andre kommuner har, og vi har ikke de arealer at bygge på, som andre kommuner har. Så derfor er den opgave vanskeligere. Vi gør, hvad vi kan, men vi har slås rigtig meget med staten om, at de bygninger, som er velegnede, og som de har herude, at få lov til også at benytte dem. Ikke engang de skal foræres, men vi siger bare, at vi skal gerne have lov til at bruge dem. At det synes de ikke er en god idé. Så det vil sige, at hvis en flygtninge lærer at tale dansk, så er det selvfølgelig et plus? Jeg mener, at det er plus, at man bare kan tilbyde bare rimelige boligforhold, og at man finder nogle måder at lære dansk på, og komme i praktik på, og komme i erhvervsbeskæftigelse på. Det er alfa og omega for at blive integreret også i et samfund. Ja. Gentofte er en af de mest rige kommuner i hele Danmark. Og så tænker jeg, men når vi er det, og jeg ved godt, at vi har sagt før, at vi er meget sådan tæt bygget, men på en eller anden måde, som du også er kommet ind på, men så må vi da få plads til de her flygtninge. Vi skal have plads til dem, må vi gøre det også, men det går desværre i den henseende ud over dels vores egne unge, som så ikke får de boliger, de skulle have haft, og så går det ud over også andre borgere, som har et boligsocialt behov. Det kan være en ægtepar, der bliver skilt, hvor de skal have en bolig stillet til rådighed, fordi de skal have deres børn også i en god opvækst, og det går selvfølgelig også ud af dem. Fordi vi skal opfylde den forpligtelse, som vi skal opfylde over for flygtninge. I år, der skal jo næsten tæt på at tage dobbelt så mange flygtninge ind, som vi gjorde det foregående år. Kommer det til at være et problem? Sidste år skulle vi skaffe bolig til 137, og nu 203, hvad det nu er. Og vi skulle oprindeligt, før Erdogan lavede om på sine planer i Tyrkiet, så skulle vi have haft 292, altså næsten 300. Men det er stadigvæk mange, og det er stadigvæk så mange, at vi skal nok løse det så godt som vi kan, men det går ud over nogle af de Gentofteborgere, som ellers skulle have haft de boliger, som vi har talt om. Ja, det var det, vi havde. Mange tusind tak, fordi du havde tid. Det er vi virkelig, virkelig glade for.